jer. Jeg hedder Nikolaj Madsen, og jeg er teknologispecialist ved Siemens Digital Industries. Vi skal snakke lidt om dobbeltnat i dag, og det er egentlig i forlængelse af det her webinar, vi havde tilbage i april 2024 om cybersecurity. Der tog vi udgangspunkt i en case, hvor vi godt kunne tænke os at prøve at separere en celle eller enhed fra på et netværk, for eksempel 192.168.10-netværket. Og det tog udgangspunkt i, at det netværk, det var det eneste netværk, der var. Og hvordan kunne vi så segmentere den her enhed fra? Og for at gøre det, der fandt vi frem til, at vi skulle bruge to firewalls. Fordi hvis man brugte en firewall og skulle lave en oversættelse eller NAT, Network Address Translation, fra det her netværk og over i det samme netværk, det ville ikke kunne lade sig gøre. Den ville simpelthen ikke vide, hvor den skulle sende pakkerne hen. Så for at komme omkring det, så kan man lave det, der hedder en dobbeltnat, hvor vi laver en oversættelse to gange i virkeligheden. Så fra det her netværk til et translation-netværk imellem de to enheder, og fra translation-netværket tilbage til det oprindelige netværk. Og det er jo rigtig fint, men vi skal jo også lige have konfigureret det. Vi snakkede om det på webinaret, hvordan vi kunne følge pakkerne rundt, og det er også vist hernede, og det fungerer. Men vi skal simpelthen ind i vores web-based management på de to S615, og så have konfigureret det op. Så det vil jeg gerne vise jer i dag. Til øvelsen her skal jeg lige skynde mig at sige, at jeg benytter mig af to virtuelle maskiner med hver deres IP i skåbet. Jeg sidder lige nu på den her over med et ben ind i skåbet her til firewall 1. Med den her IP, jeg har sat op med min USB til Ethernet dongle. Og det samme kommer til at ske herover, hvor jeg har en anden virtuel maskine med den her IP og en USB til Ethernet dongle, jeg sidder på herop. Og så skal de to til at kan nå hinanden. Det er målet. Og ja, som I kan se, så har jeg konfigureret den første sådan her. Og nu bevæger vi os ind i den her web-based management. Så skal vi først logge ind, og jeg har konfigureret admin allerede. Og ændret passwords, og jeg har hardener, jeg har gjort det, jeg skal. Så i virkeligheden skal vi bare fokusere på at få de her subnets verificeret og have sat de her natregler op. Hvis vi går ind under vores lager 3, under subnets, så kan vi se, at vores VLAN 1, som jeg sidder på og konfigurerer og connecter på, det er 10.1.1. Og den anden, det er vores translation netværk. Og her har firewall 1 en IP inde i skåbet, som hedder 10.1, så 172.16.10. Så det er rigtig fint. Så fortsætter vi ned til vores NAT. Og går under den, der hedder NetMap, hvor vi kan ændre både source og destination. Det kan vi styre helt som vi vil. Og her skal vi holde tungen lidt lige i munden, og så starte med at kigge på, hvad vi skal oversætte først. Fordi det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne have, at den pakke, der kommer fra vores 77 med retning mod vores 88'er, den skal vi fange, og så skal vi lave pakken om undervejs. Og firewall 1, det den skal lave om undervejs, det er fra at gå fra det her netværk til translation netværket. Og der skal vi både have oversat vores destination del og vores source del. Så det vi starter med, det er at kigge på destination. Så vi skal lave en regel, der kigger på, at destinationen er mod 88, der kommer fra 77, og når det er tilfældet, så skal vi oversætte destinationen, sådan så den kommer over i vores translation netværk og hedder 172.16.10.88. Og det skal vi have tastet ind med. Så vi starter med lige at gå op og ændre typen til destination, og så skal vi jo have den fra VLAN 1, eller vores 192-netværk, og det er mod destination VLAN 2, vores translation-netværk 172, og vi kommer med en IP, der hedder 192.168.10.77, og så giver vi lige en slags 32, fordi det er den her IP-specifik, vi laver reglen for, og det gør sig egentlig gældende i resten af reglerne også. Og den pakke, vi gerne vil holde øje med den her regel, den er på vej mod 88'erne. Og når de matcher, så skal vi lave en oversættelse, sådan så den bliver translated med sin destination over i translation-netværket, som kommer til at hedde 172, 16, 10 og 88. Og så skal vi kigge på de to nederste her. Den her, der hedder Auto Firewall Rule. Den giver lidt sig selv, fordi at de regler, vi laver herinde i vores natregler, nattabel, de bliver automatisk ført ind i firewall-reglerne også, og kan ses derinde. Og det kommer vi også til at kigge på.
Du kan ikke ændre reglerne inde under firewalls, hvis de er oprettet her under nat. Men det er også noteret på firewall-reglen, at de kommer herindfra, så det er herinde, man skal slette dem igen, hvis det er, at man vil have fjernet noget. Den anden heroppe, den er lidt trickier, men også meget interessant, så man ikke skal sidde og tage sten flere gange. Så slår den her til, så får du egentlig oprettet den modsatrettede regel. Så når du kommer fra den modsatte side, så vil den lave en source translation fra VLAN 2 mod VLAN 1 og modsatrettet IP'er. Men vi kan jo lige prøve at vende til, så I kan se det, så opret reglen. Så fik vi vores destination regel her, VLAN 1 til VLAN 2, vores IP'er mod 88'eren, og så bliver den oversat. Og så omvendt her, så kom source-reglen også, så når det kommer på VLAN 2 mod VLAN 1, så kommer den fra translation-netværket og hedder 88, så skal vi have den oversat tilbage til det oprindelige netværk, 192-netværket, også 88, med retning mod 77'eren. Så det er altså modsat retning. Og hvis vi lige går ud og kigger på vores oversigt, så er det jo faktisk den regel, der er hernede. 172 kommer den fra, den kommer herover fra translation-netværket, og vi så matcher den herover med vores source, med destination mod 77'eren, så skal vi have oversat sourcen, sådan som kommer til 192, 168, 10, 88. Så i virkeligheden med den der bidirectional rule, så da vi opretter den her med destination-regel og vinge bidirectional rule til, så fik vi den her regel givet automatisk. Og det kommer til at gøre sig gældende for de resten af reglerne også, vi går igennem. Men vi er ikke helt færdige i Firewall 1. Vi skal lige have kigget på sourcen også. Den skal også oversættes. Vi har lavet en regel nu, der oversætter, sådan som den kommer til at få retning mod 172, 88. Men det kan se, lige nu der er det sådan en halv cykel. Den kommer egentlig stadigvæk fra 77'erne og 192-netværket. Så den del, den skal vi lige have oversat, vores source. Så det vi laver nu, det er en regel, hvor vi kigger på, at sourcen ser ud, som om den kommer fra 192-netværket, fra 77'erne, med retning mod 172-netværket og 88'erne. Hvis det er tilfældet, og vi får et match på den regel, så skal vi oversætte sourcen, så den også kommer ned i translation-netværket med source fra 77-enheden hernede. Så den skal vi have oprettet, og så samtidig så vinger vi bidirectional rule til, og får den modsatrettede regel hernede også. Så vi skal have lavet en source-regel nu, fra VLAN 1 til VLAN 2, og vi kommer fra 77'eren i det oprindelige netværk, og vi skal over mod, hvad hedder det, 172-netværket og 88-enheden. Og når den pakke bliver fundet, så skal vi have den oversat, så den kommer over i translation-netværket 172 fra 77'eren. Vinger bidirectional rule til, autofirewall rule, og creator den. Så kommer den også her, sourcen, VLAN 1, VLAN 2, fra 77'eren. Den er oversat nu, så den kommer over i translation-netværket, og den har den samme retning før, den har vi ikke oversat. Og så fik vi givet den modsat rettet også destination-reglen fra VLAN 2 mod VLAN 1, og modsat rettet IP'er. Så nu er vi egentlig færdige over i Firewall 1, og vi kan gå over i vores Firewall og kigge nærmere her på reglerne. Så bevæger vi os op i IP Rules. Så kan vi se reglerne her fra nattabellen, eller natreglerne, de kommer over i vores firewall-regler. Vi kan ikke markere dem og slette dem her, som sagt tidligere. Det skal gøres under nat. Og de er markeret herovre, at de kommer derfra. Og lige nu, der har vi ikke sat en specifik service på. Så det er lige nu, at alt slags kommunikation, der kan foregå mellem 77'erne og 88'erne. Men det er i virkeligheden reglerne. Og så skal vi over have gjort det samme over fra Firewall 2. Så det gør jeg nu. Jeg er allerede logget ind på Firewall 2 her. Og ja, jeg har skiftet credentials, og jeg har hardnet, som jeg skal. Så skal jeg egentlig ind under vores layer 3, og så lige konfirmere, at subnet er konfigureret, som vi skal være. Et ben i vores translation-netværk, og i det oprindelige netværk, så vi kan oversætte fra translation-netværket nu, Firewall 2, til det oprindelige. Og det kan vi se under vores natregler også, netmap. Og der har jeg allerede snydt og oprettet reglerne. Det er egentlig den samme øvelse, som vi gjorde i Firewall 1. Hvor vi translater både source destination fra translation-netværket over til det oprindelige netværk, 192-netværket. Og så får vi oprettet de her bidirectional rules, så vi får den modsatrettede regel også. Og så kan vi gå ind under vores security og vores firewall og IP rules. Og her ligger de så også.
igen samme måde, du kan ikke slette dem her, det skal du gøre med nat, og det er ikke en specifik service, vi har lavet den her firewall på, og det kan man selvfølgelig gøre, hvis man har brug for det. Nu mangler vi egentlig bare lige hurtigt at få testet, at det virker. Som jeg startede med at sige, så har jeg to virtuelle maskiner, jeg har gang i. En med 77 IP'en, som vi har på nu, og så har jeg en anden en med 88 IP'en, en anden maskine. Og så skal jeg huske at sige, at jeg har slået firewallen fra på de her to PC'er, for ligesom at kan penge dem. Og så kan vi jo prøve for 88'eren, og se om vi ikke godt kan penge vores 192, 168, 10 og 77. Og der er hul igennem, så vi prøver over til den modsatte og penge. Der er også hul igennem. Så kan vi også lige prøve at teste, når vi ændrer vores IP til noget helt andet. 99. Lad os se, hvad ligner. Den er trådt i kraft. Så pinger vi lige 88'erne igen for at se nu, at den gerne ikke skulle komme igennem. Da det er den specifikke IP, vi har sat op i reglen. Den er slags 32. Den tager også ud her. Så kan vi gå over til den anden maskine. Se, at vi heller ikke kan pinge 77'erne fra 88'erne af. Den dør også ud. Så kan vi ellers prøve at ændre tilbage igen. Tilbage på 77 IP'en, så prøver vi at pinge vores 88 igen. Det kan vi også. Så nu har vi i virkeligheden fået kommunikationen op at køre mellem 77'eren og 88'eren, selvom vi har segmenteret 77'eren fra med to firewalls. Det betyder så også, at vi nu har nogle værktøjer, vi kan gøre brug af i her firewalls. Firewall 2 for eksempel med user-defined firewall rules, hvis man har lyst til det. Vi kan også indsnævre servicen, så det er en specifik protokol, der kun kommer igennem, og så videre. Så det var i virkeligheden det for mig i den her omgang. Tak fordi I kiggede med, og så ellers på gensyn.